Lige nu, der venter vi jo på, at streamerummet bliver klar, og jeg har lige hørt, om der var nogle opdagelser i dag på streamerummet, og jeg havde håbet på, at vi kunne være klar til om 1, 2, 3 dage lørdag, hvor der kommer 3 kampe, watchdog og så videre. Men svaret er, at det nok først er om en uge, vi er klar. Så det kan godt være, at vi også går glip af de to Champions League kampe, der er, eller de to Champions League dage, det første runde Champions League, vi går glip af. Jeg ser god Dortmund, PSG, Juve, og så Inter Bayern med watch-alongs. Så ja, men altså, i næste uge, der er den der, 100%. Spørgsmålet er så, hvad dag vi næste uge, om det er torsdag, eller ja, det er onsdag eller torsdag, hvornår det er. Og jeg har det sådan, at jeg vil gerne kunne streame sådan, du ved, på fuld hammer. Jeg er ikke så glad for det der med at streame lidt, du ved. Det er bedre end ingenting at streame lidt, men på en anden side, så bliver det lidt dårligt humør, når jeg ikke kan streame så meget, fordi så er jeg hele tiden sådan begrænset i, hvad kan jeg støde med, og hvad kan jeg ikke støde med. Vi er kommet tilbage i streamen her, det er lækkert. Vi streamer som sagt på gamingkanalen, hvor det er gaming, sjovt nok, og så fodboldkanalen med full watch longs, og fodboldkanalen, det ændrer sig mere og mere til en watch along kanal, ikke? Hvor vi fokuserer på watch along. Der er stadig nok kommet fodboldvideoer og så videre, men watch longs, det er der, hvor vi rigtig støder, hvor vi ser kampene sammen. Fodbold, det handler om at se kampene. Og når ligesom, så det, jeg tænker, det er, at så på fodboldkanalen, så hver gang der er watch along, så kommer der så fodboldhygge. Vi kan godt lave nogle statusvideoer og så videre en gang imellem, men fodboldkanalen, hvor det er mest watch-alongs, det synes jeg giver mest mening. Det er også fint nok at lave de der transfervideoer og alle de andre videoer, jeg laver. Men det er, når jeg ikke streamer, så kan jeg fylde på med lækkerhedsvideoer osv. Ikke virkelig ramme brugers spørgsmål osv. Men jeg vil gerne væk fra det, og så vil jeg gerne over til streaming. Streaming giver mange flere penge. Det er, der er donations, folk er medlem. Kommer lige målpæs, kommer lige 50'er der, kommer lige 20'er der, ikke? Og så det er allerede mere end hele videoen. Du ved, ikke? Vi rammer streaming mod fuld hammer, men vi finder balancen mellem familielivet og streaming, og det er lidt svært, det er indrømmet for mig i hvert fald, så cirka en uge. Næste uge, der er vi der, og ja, vi må bare vente, så går vi glip af, og jeg har det sådan lidt, du ved, jeg vil gerne være sikker på, at jeg kan streame ordentligt, jeg vil gerne være sikker på, at jeg ikke bliver afbrudt af familien osv., før jeg kan streame. Jeg vil gerne vide, når jeg sætter mig ned, så bliver jeg ikke afbrudt, med mindre huset brænder. Du ved hvad. Og det er det, jeg arbejder på lige nu. For at støde med, ikke? Så vi kan komme derover. Så cirka en uge, så er vi fuldstændig i streamer mode. Jeg har sådan lidt, lysten til at lave videoer, den er sådan nærmest i nul. Vi har selvfølgelig stadig main-kanalen, hvor vi laver videoer, når vi føler for at lille update video og så videre, ikke? Og alt det der. Men ja, det er svært. Vi behøver ikke streame, men vi vil gerne tilbage til at streame. Jeg vil gerne streame i et par år nu. Ja, tænker sådan. Nu er jeg 35, så kan jeg streame indtil jeg bliver 40. Umiddelbart streame indtil jeg bliver 40. Indtil 5 år nu. Det er jo også lang tid frem, jo. Så i hvert fald starte med at prøve at se, om jeg kan streame. Fuck, hvor det klør. Og så sover vi ind. Man skal ikke klø på det. Så planen er udenbart lige at streame 5 år mere indtil jeg bliver 40, og så gør status der. Det er jo også langt at se 5 år frem i tiden. Du ved, ikke? Vi startede i 2018 med at streame, og der er kun gået 4 år. Du ved, at der er sket meget på 4 år, ikke? Jeg har da galt, at der er sket meget, ikke? Så ja, næste uge, jeg kommer med en update på det, men som sagt, der er ikke nogen watch-along i morgen på United Leicester. Det er ikke rigtig muligt at gøre det. Vi skal tage hensyn til det hele. Og i weekenden er der heller ikke nogen watch-along på noget som helst. Det kan godt være, det er det. Det ved jeg ikke lige nu. Nu må vi lige se. Det tidligere på dagen, så vil det give mere mening. Men hvis der ikke er nogen watch-along, så kommer der i hvert fald watch-alongs. Næste weekend kommer der, og så når der Champions League igen. Så kører vi også der, og så er der snart Nations League, der kommer vi også til at være der, så videre. Så alt godt kommer til den, der venter, men lige nu er vi i venteposition, og det er meget frustrerende lige nu, men vi er på vej derhen af, ikke? Men ja, en uge mere, baby, en uge mere, det vil sige næste onsdag, så bør vi være klar til den anden dag i Champions League, Watch Longs der, det bør vi være klar til den anden dag,
der bør vi være klar til. Hvis vi kigger på det her. Tirsdag kunne selvfølgelig være varm med tirsdag kunne være varm med at se Bayern. Bayern Barca, det kunne være varmt. Og onsdag, I kan ikke se det. Det er jo rigtig, rigtig godt, I ikke kan se det. 2 sekunder. Ja, sorry. Jeg har kigget ikke lige over på OBS'en. Jeg troede bare, den stod rigtigt. Det gjorde den ikke. Se her, tirsdag. Bayern Barca kommer så nok ikke nogen watch-along på, men onsdag, så tror jeg sgu, vi er der. Så kan vi starte med at se... Jeg kigger på den forkerte dato. Sorry, baby. Jeg tænker også lige, hvad fanden sker der? Se her. Sådan her, jeg kan overleve det. Tirsdag, det er FCK Dortmund. FCK Dortmund går fedt at lave watch-along på den, og så lige en lille pause. Bum, og så PSG Juve, en halv times pause, og så bum, PSG Juve. Det er lækkert at lave 2 træk, ikke? Og så onsdag, der kan vi se Inter mod Bayern. Det regner jeg, at vi er klar til, ikke? Og så United skal starte, jeg tror ikke, watch-along på Europa League. Jeg ved, det kommer nok ikke rigtigt til at ske. Det kunne være fint nok, men jeg har ikke kanalen, så det må vi lige kigge på til den tid, ikke? Og så er vi altså klar, går jeg stærkt ud fra til den 10. her, hvor vi kan se Chelsea, Fulham, det er en banger, fuldt op af Liverpool, Wolverhampton, det er en banger, Wolverhampton er ikke dårlig, og så City, Tottenham, stor kamp, rigtig, rigtig varm, og så søndag, connecte med North Arsenal, Everton, og så bagefter Crystal Palace, United, ikke? Så det er bangers på bangers, ikke? Og så mandag, chill, måske ingen stream der, fuld hygge, familiehygge, bub, og så tilbage tirsdag, med, hvor vi varmer op med, ja, Victoria Pletsen, Inter, ja, den vil jeg gerne se tidligt, det kan vi godt se, og så stor kamp, Bayern Barca, og så kommer det onsdag igen, hvor at, ja, det skal vi lige finde ud af, hvad vi gerne vil se her, vi kan varme op med Milan, Dinamo Zagreb, her, det kan vi godt varme op med, den tidlige kamp, den vil vi hellere se en Shakhtar Donetsk, og så kan vi finde ud af, om det er FCK Sevilla eller City Dortmund, og der bliver det nok, FCK Sevilla, det er nok den, I helst vil se, så den tror jeg nok, vi tager, ikke? Og så kommer torsdag igen med United og Arsenal, og så videre, ikke? Og så kommer der faktisk fredag, kommer der faktisk muligheder for at se Aston Villa Southampton, det kunne godt være en banger faktisk, ikke? Og så kører de igen, og så videre, så videre, så videre. Så der er rigtig meget lækker. Du kan se, prøv at se sådan en dag her. Bare sådan standard lørdag. Du ved, nå, hvad skal vi lørdag? Bum, Wolverhampton City, watch along, stille og roligt, fuldt op af Newcastle Bournemouth, måske, ikke? Og så en banger i aften, Tottenham Leicester, bum. Og så søndag, så har man lige, har man United Leeds, bum, stødningen, og så har man Chelsea Liverpool lige bagefter, sugar, sugar, ikke? Så kører og det kører bare hele tiden, så er der sådan en enkelt dags pause, og så kommer landskampe her lige præcis, så kommer landskampe, Skotland, Ukraine, watch along, ikke? Det er den kamp, der er den dag, det skal vi da se, det skal vi da, ikke? Og så dagen efter, Kroatien, Danmark, Vardar, der kommer vi til rigtig at køre watch along for fuld hammer, dagen efter, så er der noget Italien, England, Vardar, hvad skal vi med det, ikke? Dagen efter, Tjekkiet, Portugal, småkage, ikke? Søndag, Danmark, Frankrig, småkage i missen, ikke? Så kan du se, så kører det bare, ikke? Dagen efter, England, Tyskland, missekat, og dagen efter igen, Portugal, Spanien, muffegris, du ved, ikke? Og så er det pause igen, bla bla bla, og så kører det bare med watch along, så er der Arsenal, Tottenham, pis og lort og lækkerhed. Så derfor bliver der arbejdet på watch-alongs, altså rummet er fucking klar, og når der så ikke er watch-alongs, lad os sige, at så watch-along, okay, watch-along måske faktor 21, så fyrer vi bare en aftenstream med noget pro-klops og lidt wow og lidt hygge og lidt indtil ventet pivet 23, så fyrer vi den bare der til måske klokken 1-2 om natten, støder vi, så vi klar igen næste dag, så kommer lige en dags 2 pauser og så videre, men altid prioriteten, første prioriteten, watch-alongs, altid er klar til watch-alongs, så man har et sted, man kan gå ind og se kampen sammen og lige hygge snart lidt. Det er jo det, der er det fede, for jeg har siddet til fodbold alene og sådan noget. Det er da meget sjovt at lave en video og så videre efter. Men fællesskabet med at se watch-alongs, det er det, der er så fucking lækker. Og det kræver ikke noget. Det kræver ikke noget gameplay. Det er lige meget, hvor god du er. Du skal bare ind i chatten. Du behøver ikke at sige noget i chatten, men vi snakker bare om lortet sammen. Det pisse har man fucking lækker. Watch-along, det er vejen frem. Og det er derfor, at der bliver arbejdet på streamingrummet, for kan du se, hvor meget der er på fucking programmet. Der er så meget på programmet. Næste uge, der er vi der 100%, nok ikke til weekenden,
Men forhåbentlig er vi der til Champions League. Jeg vil arbejde på højtryk på, at det kan blive tirsdag og onsdag, så vi er klar til dobbelt Champions League i næste uge. Ikke? Og så kigger vi lige på det der Europa League der. Det er ikke så vigtigt. Det er Sam United med, men altså, det kunne da være meget godt lige at køre. Nu var de sent dårligt, du ved. Ikke, Beppe? I en uges tid, så er vi der. Vi går ned i tempo. I morgen er det jo altså en kæmpe dag. Den 1. september. Helt sindssygt dag. Det er deadline day. Det kunne jeg lægge at lave en stream på det. Det gør vi ikke. Det kommer vi næste år, så er vi der med stream på det. Det kunne jeg finde nok lige at sidde til sidst. Og så videre, ikke? Men det er ikke så vigtigt. Det kan man se i TV og Romano og så videre. Twitch og så videre. Så, videre, ikke? Så ja, det er sådan set bare med at få ro på. Og så sige, vi ses næste uge. Kommer selvfølgelig nogle streams inden. Jeg kan ikke love, der kommer nogle watch-along inden. Måske giver vi på weekenden. Vi må se, hvad planen er. Det er ikke sikkert, der er stødning der. Men vi kommer tilbage på streamen. Fuld smadret. Vi kan også godt finde ud af, at der kommer lidt druk-stream i dag. Hvem ved, hvad vi kan støde med hos mormor, du ved. Ikke? En uge, baby. Så er vi der. Nok ikke weekenden. Det er ærgerligt. Men fuck weekenden, fordi så er vi der til alle kampe, som du kan se. Det er Premier League. Der er storhed, så er det 3 kampe om dagen, så er det 2 kampe om dagen, Premier League, hvor vi er der. Bup, vi støder watch along, lækkerhed, 2 timer stream per gang, 2,5 time, 2-3 timer stream per gang, eller efter hvor tidligt vi starter. Bup, vi er der, der er hyggesnak i chatten, ikke? Mormor, hun er der. Bup, Champions League, bup, Nations, en hel uge med Nations League, bup, ikke? Nå, så kommer Premier League igen, bup, Champions League, bup, så er det november. Og fra i morgen af, så er det altså 2 måneder. Så er november. I morgen, 2 måneder, så er det 1. november. Og så går der 3 uger. Så går der 2 måneder og 3 uger. Og så snakker vi altså VM. Hvor jeg kommer til at streame alle kampe. Alle kampe kommer til at streame. Og det er, så skal jeg se det på TV. Jeg har det gratis på TV. Men det, jeg bliver så nødt til at få TV2 Play i en måned. Ja, så bliver jeg nødt til at få TV2 Play, fordi vi skal se det. Så betaler jeg lige det, vi får droner, så det er lige godt, eller ikke tænkt på det. Så ja, i en måned tilbage, Beppe, i en måned, så er vi der, i en måned, en uge, om en uge, så er vi der, Beppe, en uge, så lover jeg, at så er vi klar, og så er det, når vi streamer, så er det fuld smadret, og så er det 10 timer, 14 timer om dagen, når vi streamer, og så kommer nogle dage, så kommer der ro på, så lader vi op, og så er vi klar igen, watch alongs, kombineret med kæmpe pakkeåbning i FIFA 23. Sub til fodboldkanalen, hvis du ikke gjort det. Sub til gamekanalen, hvis du ikke gjort det. Fordi det er der, streamsene kommer. Det her, det er en orienteringskanal. Okay? Godt at se på kanalen. En uge tilbage. Prøv lige at skrive en uge ned i kommentarerne. En uge, max. Hej.